Hvis du er ude for, at der er hjemmesider, som du ikke kan komme ind på din iPad, og du bruger den browser, der hedder Safari, så kan det være, at du er nødt til at slette websteddata i Safari-browseren. Og det vil jeg her vise, hvordan du gør. Du skal åbne indstillinger, og så skal du i søgefeltet her skrive Safari. Du kan jo starte med at skrive de 3 første bogstaver, og så åbner du for indstillingerne for Safari. Og over til højre, så er der en knap, som er skrevet med blå her. Den er lidt, man ruller lidt ned. Der hedder Ryd historik og webstedsdata. Og det kan være en god idé at slette for altid, altså al historikken. Så vi kan rydde historik her. Og så kan du rulle helt ned i bunden og klikke på avanceret. Og så klikke på webstedsdata øverst. Og hvis der er nogle webstedsdata, som kan slettes, så kan du slette dem her også.